Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Det er lidt lang tid siden, vi har lavet en sidst, men vi har skulle lave meget andet, så... Men nu er vi tilbage, og I kan se, at jeg har fået lidt flere penge end sidst. Men det er ikke særlig mange. Det har jeg også. Og i dag, der skal vi, Gamble. bet. Og jeg har fået skaffet os lidt. Yeah. Så lad os bare komme i gang. Yeah. Så vi tager den her. Skal mig nogle... Vi skal bette. Ja, okay. Du får bare et par stykker. Yeah. Og hvis vi ved, hvor vi har fået alle dem her fra, så er det bare fordi, at vi har fået tjent nogle penge. Og så har vi bare... solgt det, og så købt lidt ja. billetter. Okay. Hvis vi får jackpot eller noget mega godt, så like 3 gange. Ja. Ej, det er lige meget. Bare kommenter. No. Jackpot. I'm only one. Yeah. Der stripper af barn. Skal vi gå i gang? Ja. Okay, du starter. Jeg er i gang. Fik du noget godt? Nej, jeg fik kun 3.000. Og hvad får jeg? Jeg fik 5k! Ja. Nice. Kan jeg... en for jackpot. Nej, 2 for jackpot. Jackpot, er det ikke emerald? Jo, nej, det er enderæg. Eller Nå ja. gravæg. Det er 25.000. Wow. Nu har jeg fået emerald to gange i streg. Ja. Hold op, jeg har allerede 16k. Og jeg har 61.000. Yep. Nå, men vi kommer også til at oprette en bande. Så hvis jeg kan lige lægge... nede i beskrivelsen kan vi lige lægge IP'en til serveren, for det glemte vi sidste gang. Ja. Og så kan det være, at I kan blive medlem af vores bande, hvis vi er inde på det tidspunkt. Og så skal I bare skrive til os. Skal vi ikke lige lave et drop-party med nogle af dem? Vi skal lige have lidt flere penge, synes jeg. Så kan vi jo money, i næste episode. Ja, det kan godt være. Men fordi jeg har stadigvæk en lille ekstra overraskelse, Sejs. Hvad er det? Ja. Det får man den vide, det er det. Nå. Hvor mange poletter har du? 3. Kan I lige tage vores skitser? Nå ja. Men Lukas han har købt Mafia, men jeg har ikke købt Mafia endnu. Men det får jeg, jeg er rimelig sikker på, at jeg får det i næste. Her, du får alt det her. Bare samle det op. Her, der er noget mere her. Der er noget mere. Ja. Der er mere, hvor det kommer fra. Kan du have det på dig? Ikke du op. Okay, det var godt. Hvor mange poletter har du, sagde du? 3. Okay. Jeg har 2. Nej, 3.000. Ja, jeg fik 8k. Yeah. Jeg fik kun 3.000. Man har et chance for at få et Dragon Egg. Ja. Jeg har ikke engang set et Dragon Egg endnu. Nå. Men ja, jeg har brugt alle mine. Jeg mangler en. Okay, hvis jeg får det i den her sidste, så er det godt. Ja. Rip, jeg får lort. Jeg fik kun 5 på. Okay, men lad os lige komme hen. Så skal jeg vise dig, hvad jeg har fået skaffet. Er der nogen vagt inde? Kan lige kigge? Jeg tager lige den her af. Så tager jeg lige den. Så der er en kommissær. Slags vagt. Kom. Woohoo! They see me rolling. They hating. Nå, men måske har I lagt mærke til, at vi filmer fra Lukas den her gang. Ja. Så hvis du lige bliver herude og lader være med at dø, så kommer jeg lige om lidt. Er I klar til at se, hvad jeg skal skaffe? Let me flick the witch. Let me flick the witch. Hallo! Jeg kigger ud for dit vindue. Se mig. Jeg stalker dig. Okay. Ja, det kan man også.
Men Ui. ja, Jeg har brug for mad. jeg kommer. Jeg har noget mad her. Du kan lige få en halv stik. Er du klar til at se, hvad jeg får skaffet? Jeg deler det bare lige op. Det skal vi sælges. Lukas. Jeg er bange for, at jeg dør. Kom med mig. Jeg kommer Kom med mig. Ja, jeg kommer med dig. Jeg tager lige der på. Kom, vi løber. Løb. Yeah. Woohoo. Nej, fald ned. Haha. Der kommer Rip dig ind efter dig, Lukas. Der kommer en. Læg ham, Lukas. Nej, jeg kan godt nå ind. Jeg kan godt nå det. Jeg nåede det. Jeg er nede der. Okay, jeg er klar. Jeg slår ham væk. Nej, fald ned. Kom nu til os. Nej. Nej. Fik du gjort det? Jeg får solgt alt. Vi fik ham. Ja, havde han noget på sig? Ikke sådan noget godt, men han havde en pickaxe. Hvor mange penge har du? Jeg har mange. Det bliver ved med at gå op. Yeah. Hvor mange penge har du? Jeg har 66k. Her, du kan lige sælge det her. Okay. Klar. Så. Money. Hvor mange har du nu? Jeg har 73k. Her, tag sådan der. Hov, der er mere, men... Okay. Jeg går lige ud og nakker ham her. Nå, kom Lukas. Yay. Har du solgt det? Men jeg skal lige se nu. Jeg har 87k. 87. Ja. Og I kan skrive ned i kommentaren, hvad vi skal lave inde på prisen, om vi måske skal dræbe en hel masse, eller vi skal se, om vi kan nakke en vagt, eller et eller andet. Jeg tror ikke, vi kan nakke en vagt, men vi kan altid prøve. Ja. Nå, jeg har ikke Men skal vi oprette en bande? Det kan vi godt. Skal jeg oprette den, eller opretter du den? Jeg synes, vi skal oprette den op i B, når vi kommer derop. Nej, nede i nedstyrtet, mener jeg. I nedstyrtet. Ja, der synes jeg, vi opretter en bande. Okay. Så når vi kommer i nedstyrtet, så laver vi en bande. Ja. Og det er jo snart, fordi vi... Thijs, jeg har faktisk lidt ekstra ting, som jeg tror, vi godt kan få solgt til, før vi kan ranke op. Nej, vi skal ikke ranke op endnu, fordi det... Nej, men så kan vi gøre det i næste episode jo. Jeg tager lige lidt mere til os. Så hvis jeg lige... Okay, har jeg noget her? Nej, no. Okay, jeg har ikke mere der. Det må jeg jo løbe med, så hvis jeg lige sælger det her. Jeg vil gerne ind. Nå. Men... Hvad skal vi lave? Vi skal også, når vi får en bande, så skal vi have givet de her ting til de forskellige mennesker, der er her i ved ham her. Ja. Men det er rigtigt nok. Nå, men jeg tænker, jeg skal finde en ny celle i dag. Ja, det kan jeg jo lige hjælpe dig med. Kommer du med? Ja. Vi køber en herover. Ja. En ved de brune. Vi skal bare se, om vi kan finde en. Der er ret mange, der er så salg lige nu, fordi... jeg lægger altid hen med cellerne. Så
så mange skilte. Der er et bag dig. Ja. Simpelthen, du kan klare det. Nå. Mens du leder, så kan jeg lige gå op på kranen. Så hopper vi bare ud over mellemstien. Yay! Så er der en anden, der får det. Jeg har fundet en celle. Er der nogle gode ting i den? Ja. Jeg tror, jeg har fundet en celle, jeg vil købe. Nice. Hvis jeg nu lige heroppe på kranen, skal du se mig, Thijs? Og komme ud fra huset. Rip, der er mange ting i kisterne. Prøv at komme ud fra huset, Thijs. 2 sek. Jeg kommer! Der er en vagt. Tag dine ting af. Nej. Nå, du har bare læderarmor på. Nå, vi har glemt at fortælle, at alt jernarmor og diamondarmor og sådan noget, det er ulovligt, og jernsværd. Ja, det står Men også. læderarmor, det må man gerne have på. Men det står jo også i sporten, men hvis I nu ikke gider til at læse, så får I det at vide nu. Ja. Thijs, kom nu ud af sporen. Nej, ud. Yeah! Okay, kig op. Kan du se mig? Thijs, kan du se mig? Heroppe på kranen. Helt op yderst. Jeg er oppe på kranen. Jeg kan se dig. Hvordan er du? Kan du ikke se mig? Hvor er du? Jeg går over til minerne, så kan du se mig. Hop ned i minerne. Okay. Det var selvmord. Lav selv. I dag laver Lukas selvmord. Kan du se mig? Ja. Yeah. Okay. Du skal grave et hul, skal prøve at se, om jeg kan komme ned i det. Nå, men jeg har ikke nogen pickaxe. Ja, jeg kaster en ned til dig. Ja. Hey, jeg tog den. Jeg har en til. 2. Ja, få den der. Okay, du skal lande. Du har 4 blocks, du kan lande i. Skal vi ikke bare hoppe ned sammen? Du må hoppe ned. Ja, okay. Jeg vil ikke lave selvmord, Lukas. Jeg kan godt lide mit liv. Ja. Du kom. Hop. Selvmord. Hvad så? Så det her, så synes jeg bare, vi skal slutte episoden af. Selvmord. Jeg er bare til selvmord. Yeah. Nå, men her Vi ses næste uge. Eller næste gang.